Din søster er lige hoppet i jorden og har druknet sig. Også! Hamlets skyld. Ud med dig, kan du komme ud? Nej, det er bare mig, Nikolaj. Hvis kongen er så redelig. Undskyld, stop lige her. Hvad foregår der her? Sig mig, hvad fanden, hvad er det, du laver? Ja, hvad er der? Synes du ikke, det der det er lige til kanten?